Over hele verden og i en større forskningsgruppe på Roskilde Universitet arbejder forskere med at forstå, hvad der sker i stoffer, når de skifter faser. To af dem er fysikere og hedder Tina og Ulf. De forsøger at beskrive stoffers opførsel ved at bruge virkelige eksperimenter og computersimulationer sammen. Tina har opstillet et eksperiment, hvor hun undersøger faseovergangen fra is til vand i en lille beholder. Og Ulf prøver så med en meget simpel computersimulation, om han kan forudsige faseovergangen, som man ser i Tinas eksperiment. Det vi har lavet, det er sådan en lille aluminiumskop, som vi har viklet nogle varmetråde rundt om, som man kan sætte strøm til, og som så begynder at varme op. Og ned i koppen kommer vi så noget vand og en lille termoføler ind i midten af koppen. Og den her konstruktion putter vi så ned i det flydende kvælstof, som så køler det ned til 77 Kelvin. Det vil sige, at der krystalliserer vandet undervejs. Og når så vandet er helt krystalliseret, så putter vi den ned i sådan en her flamingoklods for at ligesom at isolere den mod omgivelserne. Og så kan vi begynde at varme på isen, som så langsomt vil blive varmere op til de 0 grader. Min forskning den handler om at forstå de dynamiske egenskaber af væsker, især af underafkølede væsker. Som eksperimentalfysiker så måler jeg på egenskaberne af de her væsker, og det kunne være sådan noget som for eksempel varmekapacitet. Varmekapaciteten er man vant til at slå op i en tabel som en konstant værdi, men i min verden der er varmekapacitet altså en funktion, og det vil sige, at varmekapacitetens størrelse afhænger af, hvor hurtigt eller langsomt vi køler på det stof, vi undersøger. Det er første gang, jeg ser det her. Det er ikke så tit, vi bruger det til at smelte vand med, men vi bruger det rigtig tit til at undersøge et nyt stof, der kommer ind ad døren. Hvis ikke det er noget, vi kender i forvejen, så kan man ligesom teste, hvordan opfører det sig som funktion af temperaturen. Altså når vand når op til 0 grader Celsius, som er det samme som 273 Kelvin, så vil det jo begynde at smelte. Og det er der, hvor vi forventer, at den her koge flader ud og bliver helt flad, mens at isen smelter. Mm. Det er meget pænt, ikke? Bedre end uds, ikke? Jeg sidder her med en model, som er Leonard Jones-modellen, som er lavet til at ligne vandmolekyler. Hver kugle her, den simulerer et vandmolekyle. Og det er sådan en simpel model, hvor man kan se faseovergang fra, når noget det går fra krystal til væske. Og man kan se mange af de samme ting, som man kan se i laboratoriet. Men det er selvfølgelig en meget grovkornet model, det her. Jeg er teoretisk fysiker, og jeg er interesseret i at forstå overgangen fra en væsketilstand til en krystal, eller fra en væsketilstand til en glastilstand. Så når man har stoffer og ændrer temperaturen på den, hvordan de så kan ændre de her faser. Vi starter her med en perfekt krystal. Partiklerne de sidder med langtrækkende orden, hvor man kan se, at der er for eksempel en linje her, hvor alle partiklerne de sidder på en række, og her er en linje, hvor de alle sidder på en række. Og det er den her orden, som det er, der karakteriserer en krystal. Jeg kan nu starte simuleringen her, og vi kører så højere op i temperatur, så nu er vi omkring 100 Kelvin. Vi kan også se her, hvordan systemet det udvider sig, når det er, man varmer op på det. Det er også noget, man ser i rigtige materialer, at de udvider sig, når det er, man varmer op på dem. Og her der kan vi se, at der er et lille atom, som det er, der ryger op i gasfasen og et til. Og det sker også for faste stoffer, at de sådan set også fordamper. Så man kan faktisk godt for eksempel tørre tøj, selvom det er frostvejr. Og jeg er interesseret i de sådan meget generelle teorier for, hvordan de her faseovergange de foregår. Og jeg er sådan set ligeglad med, om noget det er et bolsje eller et vinduesglas. Det er sådan set det samme i min verden. Hvis vi kigger hernede i bunden af simuleringen, så kan vi se, at der er noget krystal hernede. Men hvis vi kigger op på det hjørne heroppe, så kan vi se, at vi har noget, hvor der ikke er de her linjer mere. Der er måske lidt kortrækkende orden, men der er ikke langtrækkende orden, og man kan ikke finde de linjer. Så nu har vi en konfiguration her, hvor der er noget af den, der er krystal, og noget af den, der er væske. Krystalstrukturen den er ved at have en masse defekter i den, og vi kommer til at få noget her, der ligner mere end væske. Så nu er partiklerne ikke mere et sted, nu kan de ligesom bevæge sig rundt med hinanden, og det er derfor, det er, at den væske den flyder, fordi at partiklerne ligesom kan bevæge sig mellem hinanden. Ud fra de her data kan vi bestemme varmekapaciteten af is, og vi kan bestemme varmekapaciteten af vand, og vi kan også bestemme den latente varme eller smeltevarme for is. Og den måde, vi kan bestemme varmekapaciteten på, det er ved at kigge på temperaturen som funktion af tid, og vi ved, hvilken effekt vi har sat på vores varmetråd. Så ved vi også, hvor meget varme har vi puttet ind i et givet tidsinterval. Og i det samme tidsinterval kan man så kigge på, hvor meget temperaturen er steget, og ud fra det kan man simpelthen beregne varmekapaciteten. Ligeledes med smeltevarme, der ændrer temperaturen sig jo ikke, men der har vi også et interval, hvor temperaturen står stille, og så kan man kigge på, hvor meget energi er der puttet ind i det her tidsinterval, og ud fra det beregne en smeltevarme.
Og de her data, som jeg så har her, dem kan jeg så hente ned, og det kan jeg gøre her ved at klikke på den her download-knap her. Og jeg kan så plotte temperaturen som funktion af energien. Og så får vi så en kurve, som det er, der ser sådan her ud. Og der kan vi så se den her opvarmning, hvor temperaturen stiger, og så får vi et knæk på kurven. Og det er der, hvor det er, vi går fra krystal til væske. Og når så hele krystallen den er smeltet, så får vi igen en opvarmning af den her væske her. Her der er nogle resultater fra den her simple model, jeg har simuleret, som jeg tænkte, vi lige kunne prøve at sammenligne med eksperimenterne. Det må jeg nok sige, dem har jeg jo liggende lige her. Ja. De to kurve ligner godt nok meget hinanden, hva'? Ja. Og det er jo også tydeligt at se, at der er forskellige hældninger også i din graf. Ja, nemlig. Og det er nemlig det samme med høj hældning er stor her, og så den mindre herovre nemlig. Ja, så varmekapaciteten for væsken er større end for krystallen. Og dem kunne man jo så regne ud og faktisk sammenligne og se, hvor præcis det er, de passer. Ja. Men jeg tror lidt ligesom, du kan også se smeltetemperaturen her lidt lavere, så jeg tror også, altså... Jeg tror, modellen den er for simpel til at få de... Ja. Men det er alligevel utroligt, at man kan fange så meget af fænomenologien ind med så simple en model. Det eneste, jeg har antaget her, det er, at når de er tæt på hinanden, så frastøder de hinanden, og de længere fra hinanden, så bliver tiltrykket hinanden. Det er det eneste, jeg har antaget. Og så det... sætter vi bare i gang, og så ser vi, hvad der sker. Og så får vi præcis den faseopførsel, man ser. Lige præcis. Det er virkelig utroligt, synes jeg. Og til at udvikle idéer til de her teorier, og også for at se, hvor rigtige er de her teorier, der bruger jeg computersimuleringer. Og det fede ved en computersimulering, det er, at man har sådan en lille verden, hvor man er Gud og kan gøre lige, hvad det er, man vil. Og teste, om man har fået en god eller en dårlig teori. Og så senere, så, når vi så har lært noget om teorierne, så kan vi så bruge dem til at sige noget om eksperimenter og måske udvikle nye materialer osv. Så selvom modellen altså ikke er virkeligheden, så kan man bruge computersimulationerne til at komme med relevante forudsigelser om, hvor man skal lave eksperimenter næste gang for at gøre nye spændende opdagelser om materialerne omkring os.